Halløjsovs og velkommen tilbage til Minecraft on the screen. Yeah, right here, gonna fly up like this. Ooh. That was not a fly, I mean like this. Ja. Oh. Inden jeg lige begynder at dræbe mig selv, så reklamerer jeg lige for min nye sang. Okay, hvis du ikke har hørt den nye sang, jeg lige har lagt ud, så har jeg lige lagt en ny sang ud. Hvorfor er der mange ting, man ikke helt forstår? Og den er med Mika og Tobias, og den ligger ude nu. Og selvom jeg overhovedet ikke kan synge, så synes jeg, at det er spændende og sjovt at lave musik. Jeg kan godt lide processen med at lave noget musik. Okay, hvad sker der nu? What? Okay, hallo? Nej, hvorfor bliver der raid her? What? Hvorfor er der raid i mit hus? Nej, det er på grund af mine villagers. Hvad laver der en baby villager her? Åh nej. Okay. Åh nej, det havde jeg ikke lige set komme. Jeg er slet ikke parat til det her. Jeg har slet ikke noget mad eller noget. Okay, jeg gemmer mig. Åh nej. Åh nej, jeg gemmer mig. Hen. Okay, og fordi at jeg har de her flag selvfølgelig. Hvorfor skal jeg også have de her flag på mig her? Lad mig tage dem. Heldigvis kan vi lige udspinde og kigge her. Er der nogen? Okay, hvor er de henne? Ej, hvorfor er der så let køer egentlig? Nå, det er slet ikke det problem, vi har lige nu. Åh nej, har jeg lukket alle dørene? Ej, hvad hvis de er inde i mit hus nu? Åh nej. Er min dør lukket? Den er ikke lukket! Okay, jeg kigger lige. Hvor er de? Okay, de render alle sammen rundt derhenne. Jeg skal lige tænke lidt smart her. Jeg bliver nødt til at spise nogle chips, ellers kan jeg ikke tænke. Jeg har ingen mad. Det er nok det, jeg bliver nødt til at skaffe lige nu. Jeg skaffer noget mad. Jeg skynder mig herhen. Bliv dernede! Okay. Så, nu er jeg reddet. Jeg laver lige noget mad. midt i et raid. Så skal vi lige så marken. Det var faktisk slet ikke det her, jeg havde tænkt, jeg skulle bruge det her afsnit på. Kan jeg godt løbe væk fra et raid, eller hvad? Altså, jeg magter næsten ikke det her raid. Hvor er det overhovedet? Det er som om, de kan ikke finde mig, når jeg gemmer bag en dør. Jeg kan slet ikke tænke uden noget mad. Det var ikke meget mad, vi fik af det her. Det var da faktisk meget trist. 25 brød. Nå, brød er brød. Kan jeg vide, om det her raid, det går ud på et eller andet tidspunkt? Altså, de må da vel på et eller andet tidspunkt tænke, okay, der er ikke nogen krig her, altså, der sker jo ikke en skid. Det ved jeg ikke, om de tænker, eller om de bare tænker, vi render rundt her for evigt altid, indtil han kommer. Heldigvis, ikke også, så er min villagers mand godt beskyttet dernede, så det er ikke fordi, at life is bad here. Jeg tænker faktisk også lige, vi tager nogle gulerødder med os her. Nu ved jeg ikke, om den her raid, den varer for evigt, vel, men jeg kunne godt tænke mig at putte noget mending på den her bue her, fordi den er ved at ligne en ostehaps. Og jeg har faktisk en mand, der sælger mendingbøger. Nu skal jeg lige koncentrere mig om at hakke de her gulerødder. Jeg er dårlig til at snakke, mens jeg koncentrerer mig, så de er der stadigvæk. Altså, de tror bare, okay. Åh nej. Det skulle jeg aldrig have gjort. Nu har jeg gjort dem sure. Jamen, det er da også synd for dem, at de render over. Okay. Hardcore'en, hans bue, den bare sådan går igennem. Hvad ved I, hvad? Huh? What do you want, huh? Lige dit ansigt. Jeg tænker i hvert fald lige, at jeg lægger de her diamonds op i min keys, fordi at det begynder at blive lidt nøjere end det her. Hvorfor har jeg ikke noget mendingbøger? Det kunne være så lækkert og easy. Og hvis jeg bare lige havde 25 emeralder, så kunne jeg løbe hen og skaffe noget mending. Men jeg mangler nogle emeralder her. Jeg skal lige spise nogle chips, kan jeg mærke. What do I do? Okay, der er nogle creepers dernede. Jeg kunne godt bruge nogle creepers. Jeg prøver lige. Nu skal jeg lige ud og skaffe nogle creepers, kan jeg mærke. Og så boom. Ja, jeg går nu bare lige væk. Sådan der. Så fik vi noget gunpowder. Se, altså jeg er så god til det. Åh nej. Det sagde jeg for hurtigt. Kan jeg lige få lov til at få fat i nogle creepers eller hvad? Prøv at høre, jeg er ved at løbe fuldstændig tør for. Jeg har faktisk kun 3 af de her raketter tilbage. Jeg skal skaffe nogle creepers, og det kan ikke gå hurtigt nok. Okay, jeg løber lige væk. Hvad var det? Oh no. Not those ones. Oh nej. Okay, prøv at høre. Nu skal jeg ind. Jeg skal indenfor, fordi nu kommer der de der mærkelige nogen. Ind. Prøv at høre, de er sindssygt nøjere end dem der. Okay, kan jeg overhovedet få lov til at spille det her spil, eller hvad? Vi skal have det her rating væk fra mit hus, det er simpelthen for mærkeligt. Okay. Haha, vi løber indenfor. Også ind i de der mærkelige. Se, de er der. De kan ikke komme forbi den der jordblok. Ser ret kogt ud. Vi får brug for den her bue. Jeg kan jo klare den her rating uden en bue. Jeg har faktisk overhovedet ikke noget sejt. Okay, min hjelm den skal også, og de her de skal også. Det går ikke særlig godt, kan jeg mærke. Okay, skal jeg lave en bue? Power IV. Okay, jeg prøver lige noget. Den her. Kan den ikke gøre et eller andet med, så den her bue den bliver livet op? Hvis man sætter. Jo! Det koster så 12. Det er jo sindssygt. 12. Okay, f*** det. Vi gør det. Jeg kan også prøve levels på at live den her op. 1, 2, 3. Okay.
Det er så alle levels vi... Okay, nu har vi ikke flere levels, men nu har vi mindst en fuld hjelm. Ved du hvad, nu føler jeg faktisk godt, at vi lige kan vinde det her raid, så vi også kan få noget fred her i vores hus. Okay, jeg har også kun en af dem her raketter tilbage. That is so sad. Jeg bliver lige nødt til at... Okay, kan jeg ikke lave... Jeg har jo faktisk noget papir der. Så nu har vi 7, det er fint. Så hvis der sker noget, kan jeg altid lige bare lige flyve væk. Jeg er jo hjemmebane her, og hvis det bliver for meget, kan jeg altid bare lige løbe indenfor. Ja, så kom her og dø med jer. Dø med jer. Ej, hvor en noob. Jeg tror faktisk også, at når jeg har vundet det her raid, at mine villagers inde i huset, de... Wow! Mine villagers, jeg har fanget, de vil nok give mig noget tilbud, når jeg har vundet det her raid her. Det plejer det i hvert fald at være. Hvor er de sidste to henne? Skal jeg lige se. Okay, lever I stadig herinde? Har I det stadig godt? Venner? Okay, I hygger jer stadig der, det er godt. Det er jo ikke meningen, I skal gemme jer. Det er meningen, I skal gå til angreb på mig. Hvor gemmer I jer? Raid-mennesker. Oh my god, I'm so hungry right now. Undskyld, jeg spiser chips midt i, mit spil. Det er ASMR, det her. Ej, men prøv at høre, de kan jo ikke bare gemme sig på den måde. Det er da irriterende. Er det ikke også bare mega træls? Her. Lav nogle børn. Lav nogle børn med jer. Ja, gå hen og hyg. Okay, jeg har fundet en af dem, tror jeg. Der ligger en nede i vandet. Prøver han at drukne sig selv, eller... Åh, er du rigtig fanget dernede? Hvor, din lille noob? Skal Morten lige gøre en ende på din lidelse? Ja. Pup. Åh. Ja. Jamen, det er da også synd for dig. Okay, så mangler vi kun en. Hvor gemmer den lille knavpot sig henne? Se. Oh, der. Ej, hvor du dum. Au. Gå væk med dig. Gå... En emerald. Ej, det var da dejligt. Nå, nu begynder raidet igen. Jeg hører en mærkelig lyd. Det er også meget nice, at jeg bare sådan er på hjemmebane her. Okay, vent. Hvorfor sætter I ikke hegn her? Det burde jeg da gøre. Så kan de jo ikke komme herop. Okay, nå, det kan de godt. Okay. Ej, hvor er I dårlige. Jamen, det er da helt til grin, hvor dårlige I er. Jamen, I er da simpelthen så dårlige. Ja, kom her. Wow. Wow. Kom her. Kom her. Hvad fik jeg? Jeg fik en iron økse, der er dårlig. Den gider jeg ikke at have. Okay, vi mangler en. Og hvor løb han nu hen? Hvor løb den lille nar nu hen? Okay, jeg har en syg idé, ikke? Vi hopper op på det der tag, ikke? Oh my god. Genius. Han er alligevel derhen. Den lille noob. Kom her. Oh my god. Jeg bruger min pil på dig. Ja, så kom her. Dø med dig. Okay, så er vi i gang med raid igen. Okay, så nu skal jeg hurtigt herop. Hurtigt, hurtigt, hurtigt. Slap nu af, derinde. Der sker ikke noget. Okay, okay, nu skal vi se, hvor de kommer fra. De kommer derovre fra. Okay, vi kan godt plukke dem herfra. Kan vi ikke lige i numsen? Boom. Oh, jeg ramte ham faktisk. En af dem, det var ikke lige ham, jeg sigtede på, men man skal bare sigte her. Boom. Sådan der. Ja. Sådan der. Prøv at tænk, altså jeg kunne bare vinde det her raid heropfra. Nu glør min næse. Ej, hvor er I dårlige. Hvor er I bare dårlige. En tilbage. Kom her. Ned i vandet. Ja. Kom her. Okay, nej, nu er der en tilbage. Noget siger mig, at den sidste, det er måske en eller anden syg en. Altså en eller anden vild boss. Ikke også? Sådan en, der kommer sådan en trehovedet drage nu. Der! Kan I se den? Sådan en ko. Jeg skal lige klø min næse. Hvorfor klør min næse midt i et raid? Min næse, den klør bare. Hver gang jeg sådan er seriøs. Okay. Kan I se den der ko derhenne? Lige lidt længere op. Jeg kan simpelthen skyde så langt. Okay, jeg kan simpelthen dræbe den på så lang afstand her. Jamen, det er jo helt kogt. Det er jo helt nemt det her. Det er jo alt for nemt. Hvis jeg skal vinde det her spil sådan her. Bare lige et skud mere, eller hvad? Måske et mere. Du kommer vist ikke til at nyde dit liv mere efter den her. Vi er ikke færdige nu. Okay, hvor langt er det her raid lige? Det er jo, altså, det er jo voldnemt det her. Hvad sker der? Godt. De starter allerede ud med at skade sig selv. Det er nemt. Min næse, kender jeg ikke det på et eller andet tidspunkt, så klør næsen bare. Og jeg kan ikke lade være med at tænke på det. Ej, det er salt. Det kan være, det er salten fra chipsen. Jeg har også høreallergi, men det har ikke noget med noget at gøre. Nu skal jeg lige smadre dem her heroppefra. Prøv at, det var ikke engang meningen, at jeg skulle bruge det her afsnit på at dræbe dem her. Det var faktisk meningen, at jeg skulle sådan lave alt muligt spændende. Forsvind fra min grund. Forsvind! I har intet at gøre her. Det eneste, I gør, det er at ødelægge min bue. Jeg skal til at skaffe en ny bue efter det her, på grund af jer. Prøv at se alt det XP, der ligger. Jeg tror rigtigt, du kan løbe om bag den bunker. Nej, du går helt i panik nu. Du ved slet ikke, at der er sådan en, der står og sigter på dig lige nu. Kom her. Kom her. Ja, jeg håber, du har lavet et farvelbrev, ikke godt, til din lille mor? Fordi nu dør du da. Så, er der flere, der vil dø? Oh nej.
Oh nej. Nu kommer der. Okay. Okay. Kan I se den der ko, der står der? Jeg tror, det er den sidste del af raidet. Lad os lige nakke den. Jamen, det er jo så nemt, som noget kan blive det her. Jamen, jeg får faktisk helt ondt af jer. Ja. Nu bare dø. Nu gør vi lige noget crazy. Jeg har en crazy idé nu. Nu flyver vi hen, ikke? Nej! Nej! Den vil jeg gerne have. Jeg bliver lige nødt til at tage den. Først så tager vi lige den her XP. Tak. Og så tager vi lige vores lille potion her. Okay, kan I se? Den gemmer sig derovre. Så nu gør vi det, vi gør nu, det er, at vi flyver, og så skyder den, imens vi flyver. Er I klar? Det her, det bliver crazy! Okay. Wow. Oh nej. Se her. Det var ikke lige sådan, jeg havde forestillet mig det, men... Se, det var nemt. Victory! Victory! Vi skal jo lige rundt og skaffe alt det der XP, vi har fået af dem her, fordi vi har jo skudt en masse. Hvorfor ligger der ikke noget XP? Okay, vi prøver lige at flyve derop. Vi dræbte en del derop, gjorde vi ikke? Vi dræbte en del her. Og der ligger bare ingen XP. Der ligger noget nede i vandet hernede, ved jeg. Det gør der. Ja, se. Oh yeah. Nu når vi helt random har vundet over det her random raid, der lige pludselig kom i mit hjem. Helt eget hjem, så kommer der bare raid. Så skal vi lige se, om de her villagers, men de nu vil bytte noget crazy til os. Fordi at de vil sådan bare redde deres liv. Ligger I lige og sover så sødt? Okay, men jeg bliver lige nødt til at se, om I sådan celebrater mig. Okay, hold da op, nogle tilbud. Wow. Oh, crazy. Okay, så i stedet for 3 guld, så er det 2 guld for en emerald. What? Ja, hvad med dig herinde? Okay, lad mig se. Thorns. Kedeligt. En ting er sikkert, ham her, han vil bytte guld for emeralder. Det tror jeg, vi skal gøre. Jeg skal bare lige nys. Så tager vi lige en masse guld, som vi forhåbentlig har. Vi har 10, så vi kan få 5 emeralder. Ho, vi skal have en spand med. Fordi at vi skal nemlig lave en farmer villager. Og han kan nemlig også sælge ret billige emeralder, nemlig. På den måde, så skaffer vi bare rimelig nemt emeralder. Okay, så har jeg ikke nogen spand? Jo, jeg var da lige ved at tænke. Hvad delen? Ej, edderkop. What you doing here? Dumme, stupid edderkop. Hej venner. Jamen, jeg skal da ikke forstyrre jer. Jeg løber lige herop og laver en farm til ham den ene. Kan der være en lille farm her? Ej, det skal være herinde. Se, herinde kan der være en farm. Ja. Der kan sagtens lige være en farm her. Se, det skal bare være sådan, ja. Bare lige så der er en farm, ikke? Her kan der være en farm, ja. Så placerer vi lige nogle gulerødder. Her kan den jo bare give den gas, ikke? Okay, hvem er det dig? Ja, kom her. Du vil gerne have en. Det var faktisk ret nemt. Okay, se her. Nu gør vi det. Boom! Så er han en farmer. Det var jo ikke lige det, jeg lige havde forestillet mig, han ville sælge. Så nu er det lige blive til noget normalt. Sådan der. Se, 15 guldrødder kan vi få en emerald for. Det er jo... Og 13 af dem der, det er jo voldnemt at skaffe nogle emeralder af ham her. Og emeralder er altid gode at have. Okay, vi skal skaffe noget weed, fordi det der, det er jo voldgod tilbud. Voldgod tilbud, makker. Du laver voldgod tilbud. Hvad det? Han har lige lavet mig en tærte. Tak, farmer. Nå, hvor ham der sælger guld, ham skal vi også lige hurtigt bytte med. Er det dig? Det er dig. Vi skal skaffe alle de emeralder, vi kan skaffe. Okay, nu gider han ikke. Det var det. Han vil kun... Det var da irriterende, at han kun vil lave... Ej, skal vi ikke lige prøve at købe sådan en bottle of enchanting? Skal vi ikke lige det? Se, hvor meget XP det egentlig giver at købe sådan en her. I sidste episode var det sådan, at jeg fandt sådan en her bottle of enchanting i en kiste et sted. En gemt kiste ude i en strand. Og så var der rigtig mange af jer, der skrev til mig, at det var mærkeligt, at jeg ikke tog den. Men jeg troede, det var sådan en ligegyldig ting. Men det er det åbenbart ikke, fordi at man får en masse XP at tage den. Så nu prøver jeg lige. Ja, man fik virkelig meget XP. Hold op, det var 2 emeralder hver dag. Imens, så længe vi har det her Hero of the Village, så sælger de altså virkelig billigt til os. Og ham den ene, han vil altså give emeralder for hvide. Altså, er han dum eller hvad? Så skal han da godt nok også få lov til at få dem. Uha. Der er også en af dem, der vil gøre et eller andet for papir, så det sørger vi da også lige for. Godt, vi kan lige få nogle guld. Yes, tak. Så skal vi lige have en masse emeralder. Hvor var ham, der ville sælge papir? Er det dig? Det var ikke dig. Er det dig? Ha? Det var dig. Okay, sov igen. Jeg skal lige lave det til noget papir. Jeg tror aldrig, jeg har haft så mange emeralder før. Det er jo crazy. Jamen, det er jo dejligt med en masse tilbud. Ja. 39 emeralder. Vi manglede selvfølgelig lige én papir, ikke? Jeres tag, det drypper lidt, men det er I nok ligeglad med. Hvorfor ligger du ikke og sover, min lille ven?
Her, tag noget hvide. Tag noget af det her og bliv glad. Nu kan vi endelig gøre det, som jeg vil gøre i den her episode. Det var ikke meningen, der skulle ske alt det her egentlig for resten. Men nu skal jeg lige flyve hen til vores anden by herhen af. Herhen i vores anden by, der har vi nemlig en villagermand, der vil... nej, hvor togbanen, den er her. Der vil sælge os mendingbøger. Jeg kunne godt have brug for noget mending på den her, på den her bue her. Hey, der er lige nogle creepers her. Der er faktisk en del creepers her. Det kan vi altså, det skal vi lige have. Og der er en creeper. Og der er en creeper. Det er også irriterende, at jeg har to creeper farminger. Men jeg bliver alligevel nødt til at hoppe ud og skaffe nogle creeper. Fordi de dårlige creeper farm, de virker ikke særlig godt. Ej, du skal da slet ikke begynde her. Det er faktisk et meget godt creeper spot, det her. Der er vold mange creeper. Sådan der. Så vi fik lige sygt mange. Wow, der er også mange creeper her. Okay. Der er virkelig mange creeper lige her. Jeg håber ikke zombierne kan komme ind. Kan de det? Nej, ej vel. Overvej. Okay, jeg løber ind igen. Jeg løber ind. Okay. Overvej at bo i sådan et her hus her. Så er det bare sådan. Jamen, herovre har vi så min fakkel. Det er sådan alt hvad jeg ejer. Men jeg har da i mindste vandudsigt. Men der er en fyr i den her by her, som sælger mendingbøger. Og ham skal vi lige hen til, så jeg kan få noget mending på den her bue her. Mending betyder, at når jeg skyder noget, når jeg bruger buen, og jeg får noget XP, så lever den faktisk op af sig selv. Det vil sige, at jeg ikke hele tiden skal til at bruge en masse XP på at få den livet op. Det er meget smart, at den lever op af sig selv. Så det koster også bare kun de alle mine emeralder. Men det er fint nok. Nu skal jeg lige derhen uden at dø. Wow! Wow. Okay, hvor er han? Hvor er han? Min mendingmand. Er han dræbt? De har dræbt min mand, der sælger mending. De har dræbt alle i byen. Der er ikke flere. Hvor er alle mine villagers? De har bare dræbt alle mine villagers. Jamen, det er jo så sad. Min mendingmand, han skulle have været herinde. Hvordan er der kommet? Jeg skal måske have sat noget lys herinde. Det var måske derfor. Ej. Det er jo vold sad. Der er ikke noget at gøre. Jeg bliver nødt til at lave min egen mending, mand, så. Det er jo så dumt. Jeg bliver nødt til at tage den her med mig. Sukker der, sukker her, sukker lige med. Nu er der lavet lige sådan en arbejdsbord. Så er der sådan en arbejdsbord her midt ude i sumpen. Det er fint. Det er der ikke nogen, der lægger mærke til. Der er jo lige en masse papir. Takker. Så kan vi sgu flyve hjem, vi kan. Så det vi gør nu, det er, at vi flyver hjem, og så bliver vi nødt til at lave en af vores villagers om til dem her, der sælger de her mendingbøger. Fordi at jeg kan sgu ikke undvære det her mending. Jeg havde... Det er faktisk meget irriterende, at jeg nu skal til at gøre det her. Nu er min togbane faktisk generelt egentlig bare ligegyldigt. Nu fører den hen til en ligegyldig by, jeg ikke kan bruge til noget. Okay, vi skal faktisk lige hernede. Woop, woop, woop. Så skal vi have den her lektoren frem her. Er der nogen her, der ikke har nogen arbejdsstilling? Du har... er der nogen herinde? Nej. Jeg tror også lige, at jeg sætter en seng herinde. Bare for sjov skyld. Fordi det er sjovt. Nå, hvor er der? Okay, dig. Nej. Åh, oh, nej. I er alle sammen forvandlet. Ej, det var da irriterende. Okay, nu bliver jeg nødt til at få en af dem til at lave børn. Okay, lav nogle børn. Lav nogle børn. Så. Den baby, der kommer ud nu, har bare med at ikke at have en arbejdsdeling. Altså, det er så irriterende, hvis han har det. Ja, skete der noget? Hvor er babyen? Gå hen og hyg med ham. Lav nogle børn. Jeg har lige givet dig brød, okay makker? Det er ikke meningen, I skal sove. Det er meningen, I skal hygge. Eller har I tænkt, at jeg gør det i seng? Okay, jeg tænker, at jeg gør det i seng. Jeg kan se det på jer. Hov. Nej. Ej. Jeg vil ønske, at jeg kunne gøre sådan, at de ligesom mistede deres job og fik det igen. Men jeg ved ikke lige, hvorfor de blev ved med at beholde deres job. Altså, det er så irriterende. Folkens, hvis I har et svar på det her, hvordan man gør det her. Hvordan jeg får dem her til at miste deres arbejde, sådan så jeg kan få dem til at sælge mig noget andet. Jeg vil jo gerne have, at en af dem sælger mig en mendingbog. Jeg har jo faktisk to bibliotekarer her, som kunne finde på at sælge mig en mendingbog. Men de begge to, de gider ikke. Er det fordi, at jeg er kommet til at level dem lidt op? Det ved jeg ikke. Skriv lige i kommentaren, hvis du ved det her. Jeg håber, at du kunne lide den her video. Det var faktisk meningen, at jeg skulle bruge det her afsnit på alt muligt andet end det her. Men nu blev det bare lige det her. Vi ses i næste video. Ha' det godt. Husk at høre min nye sang. Den er ude nu på min main kanal. Link i bio. Ha' det godt. Husk at abonnere, det er gratis, nemt og lækkert.